Nå. Jeg fik lige filme, at vi var ude i Zoologisk Have, og vi fik der købt den. Lidt flæsk, lidt ost. Og det om bagved, det er noget, der kommer i senere video. Så jeg kan lave stegt flæsk. Og så er der bare pizza på den. Burgerboller. Skål. Det er så kæresten. Så er der andre sjove ting, der også kommer i en video på et eller andet tidspunkt. Og endnu mere. Jeg prøver på at lave sådan et helt kammer. På et tidspunkt skal jeg også ned i den lille slikbutik. Så det var det, tror jeg. Og en pose mere. Okay, så er der strimler. Så er der billig leverpostej, fransk postej. Det var det. Det var det. Nej, prøv at vente. Der var også lige nogle æg. Så. Det var perfekt. Nu må I se, hvad der er i min Bilka-bag. I rygsækken.